Yes, lad os prøve at lave en dansk video om det her fly. Jeg synes, det så godt ud. Så det er simpelthen et, jeg tror det var et ultralight motorsvævfly. Det faktisk glider bedre. Jeg har lige lavet en video om den her Super Dimona med glidetal på mellem 27 og 28. 17 meter, den vejer næsten 800 kilo. Så. Den her glider bedre, tror jeg. Man kan, der er sådan en forlængelse, tror du, den her. Man kan forlænge vingerne til 15 meter. Nej, den har 13 meter vingespænd. Og så kan man putte 2 meter mere på. Og kæmpe tank også. Og så vejer den 285, hvilken er, det er lidt meget. Det er næsten tæt på 300, det er ikke så godt. Du kan godt se, at den kan engang laste 200 kilo. Så er den ikke så god. Så der er 15 kilo op til 300. Og så kan du sige 172 kilo plus 15 kilo. Det er 80, det er 187 kilo. Og så 100 liter, 100 kilo brændstof. Du siger, så du må højst veje piloten om 85 kilo. Så må du veje 85 kilo med sko og tøj på, og mobiltelefon og en lille task. Og så har du 1 kilo til en flaske vand. Så til gengæld har den glidetal på 30, tror jeg. Så den der glidetal 26 med 13 meter vinge, det er jo egentlig tal okay. Og så meget bedre glidetal 30 der. Med 15 meter vinge. Så med den der max speed 200 km, altså ikke særlig godt. Den max, altså hvis du dykker den og kommer over 200, det er så nemt, så flår du vingerne af. Det er ikke så godt, det er rimelig, det er mega lavt, jeg har ikke set det så lavt. Det er et kæmpe minus. Altså max speed skulle være 250 eller 300 km i timen eller sådan. Cruiseren kun 150 km i timen. Så det er lidt lavt, når det er sådan et moderne strømlinet, at den kun cruiser. Så lav hastighed, når det er sådan en strømligning. Det ved jeg ikke, hvorfor den gør det. Den burde da cruise, der er nærmest 200 km i timen. Så den glider godt og har en stor tank. Men det hjælper ikke så fedt, fordi cruisehastighederne er 150. Og en anden, den der, der hedder Shark, den cruiser 250. Ikke sikkert, jeg kan finde den. Så den er den anden vej, den skal også lave. Den flyver nærmest 400 km i timen eller sådan noget helt vildt. Så den skulle have været 25 kilo lettere, så kunne den gå som sådan en amerikansk, men nu har den altså optrækkeligt understel. Så du skal have et rigtigt flycertifikat til den her, den flyver sygt hurtigt, jeg kan huske den her. Så den cruiser 365 km i timen. Og den kan flyve 390. Men max speed er 380. Så man har en høj stålhastighed. Så glider den 20, hvilken er ikke specielt godt, men det er heller ikke lavt 20. Det er ikke noget svævefly. Og vingerne er 8 meter. Den er sådan en Rotax 140 hestes. Så kunne de sætte sådan en, men altså det kan jeg ikke tåle, så kunne de sætte sådan en Rotax 915 på. Så den har været nede på 472 til 600 kilo, men nu er der altså over 600 kilo. Så den der, den er verdens hurtigste små fly. Så jeg ved ikke hvor meget tanken er, jeg tror ikke den rækker. Den rækker 1500 km. Så der er kun 60 liter brændstof.
Så er det godt ses, men lige kunne have dobbelt så meget, 120 liter, så kunne måske nærmest række 3.000 km. Kan du flyve her fra København op til Island. Eller København ned til, ned til Malta eller sådan. Nej, der er København ned til Græske Øhavn. Så man lad os lige... Jeg er sikker, at jeg kan finde den. Nej, der er den der, nu er det her plus, den der Shark her. Det er også en lavvinge, den cruiser altså 250 km i timen. Den har også en vinge der på 7,90 meter. Vejer den cruiser 250 km i timen. Max speed 333, jeg kan ikke huske hvilken fly vi kom til. Var det ikke den her vi var ved? Distance, det er den der, der cruisede 150 km i timen. Og det er den der. Jeg kan ikke huske, hvad det var, hvad det var. Jeg var ved at forklare. Så, men at den glider fint. Glider 30. Man cruiser langsomt. Og så har den en masse brændstof. Så, jeg ved ikke, hvad den kan flyve flere gange til. Jeg ved ikke, om den kan flyve 1000. Det er ikke sikkert, for den cruiser altså ikke særlig hurtigt. Men jeg synes, den ser fint ud.